Hej SAP-elever. Der er rigtig mange af jer, der har spurgt, hvordan man kan lave sidenummerne, så at de kommer til at passe. For det er helt rigtigt forstået, at den officielle forside ikke skal have et sidenummer. Det samme skal jeres egen forside ikke, heller ikke, hvis I har sådan en. Og indholdstegnet skal heller ikke have en forside. Det er først, når selve opgaven begynder, og det vil typisk være på jeres 3. og 4. side i jeres Word-dokument, der skal være jeres side 1. Og det kan være ret kompliceret at få Word til at gøre det, for det er noget, man typisk ikke bruger, og man bruger det kun i forbindelse med sådan nogle store opgaver her. Og derfor har jeg lavet en lille film her, for at forklare, hvordan det er, man gør det. Og allerførst, så skal man gå op i den, der hedder Page Layout. For Mac-brugere, der vil der være den, der hedder Insert, i stedet for så Page Break. Men på Microsoft er det Page Layout, I trykker, og så vælger jeg den, der hedder Breaks. Så klikker I ned, og så skal I vælge den, der hedder Next Page. Det er meget vigtigt her, at I vælger den, der hedder Sektion Breaks, i stedet for Page Breaks. Fordi sektionerne, det vi skal, er, at vi skal inddele det i forskellige sektioner. Så jeg klikker her. Nu har jeg en sektion, der hedder officiel forside, min egen forside og indholdstegn, og så har jeg selve opgaven i en anden sektion. Nu kan vi lige prøve at køre ned i bunden her, og så indsætte det. Og man kan faktisk se det her, hvor der står Footer Section 1 og Footer Section 2. Super smart og rigtig, rigtig anvendeligt. Nu skal vi have indsat page numberet, og det gør man simpelthen ved at klikke her på page numberet. Men inden man gør det, så er det vigtigt, at man trykker på formatere det. Nu har jeg sat min ned til, at den skal starte med nummer 1, men den vil typisk stå heroppe i den, der hedder Continue from Previous Section. Og det, der sker her, det er, at alle numrene således bliver lagt sammen, og så har I ikke løst problemet. Så hvis jeres første side i opgaven stadigvæk være jeres nummer 4, så det er vigtigt, at I trykker Start At. Så kan I så vælge, om den skal starte ved 1 eller 0, eller hvad det skal være. Jeg vil gerne have, at min den starter med side 1. Så trykker OK. Nu har jeg gjort alle tingene, der skal til for, at den her bliver side 1. Og det jeg bare skal gøre, det er at trykke her, og så trykke Indsæt. Nu kan I se, at den her bliver side 1. Altså den første side på den første sektion, i anden sektion. Og den her over er side 1, altså første side i første sektion. Og hvis jeg så skriver videre her, laver en side mere. Nu har jeg en side 2 i opgaven. Så får den navngivet side 2. Problemet er nu bare, at jeg stadigvæk har mit sidenummer i den første sektion. Og det er jo ikke optimalt, fordi den kommer til at se sådan her ud. At I har en officiel forside, jeres egen forside, og så en indholdsfortegnelse. Og som I kan se nu, så får de sidenumrene, altså nummer 1 og nummer 2. Og nummer 3, inden at side 1 starter igen. Så det vil vi gerne undgå, og så simpelthen bare fjerne sidetallene fra de første sider. Måden vi gør det på, det er at dobbeltklikke nede i vores fodnote igen. Og så problemet er her, at den hedder Same as Previous. Det skal vi ændre. Og det gør vi ved at klikke på den knap, der hedder Link to Previous. Altså fjerne sammenhængen mellem den sidste side, så det får det samme layout. Så kan man gå ind og ændre i det. Så den klikker jeg på. Vi kan se, at den forsvinder. Og nu kan jeg gå herover i min fodnote fra sektion 1, og så slet tallet, og så skulle 1-tallet herover gerne blive stående. Det kan se, det gør det nu. Og så har jeg faktisk det layout, jeg skal bruge til resten af opgaven. Så ved hjælp af et par minutter, kan det faktisk lade sig gøre, i stedet for at man skal sidde og skrive dem i hånden, eller gå ind og lægge det ind med et billedbehandlingsprogram bagefter. Så jeg vil anbefale jer at bruge den her måde at gøre det på. Held og lykke med afleveringen af jeres SAP.